Bare at spille dem en efter en, det er så kedeligt igen. Ja. Hvis nu man kunne lave en lille rød tråd, lave en historie simpelthen, og så droppe de her gode gamle hits ind i. Ja. Det ville være genialt. Ja, for søren da. Det er det, jeg har gjort. Har du? Ja, og historien står nede. Nå. Bare tag den. Og historien hedder jo Borte med motorcyklen. Her. En tragedie med fart i. Og hovedpersonen er den charmerende Bill Jensen, som i aften spilles af Finn Nørbygaard. Fint, jeg er klar, nu kører det. Ja, rolig. Altså, jeg skal lige vide, skal jeg være med i den, eller hvad? Ja. Nå. Der er en birolle til dig som Alice. Nå, tusind tak. Okay, jeg er klar. Det var dejligt vejr, og Bill Jensen var vild med Alice. Hun var sød, synes han. Prøv nu lige at leve dig ind i rollen, Jette. Ja. En aften, da de stod ved hendes havelåge, blev de enige om, at han skulle besøge hende. Så er det dig, Jette. Nå, okay. Hvornår kommer du så? Ja, det står der. Jette, kunne du ikke prøve på at sige den lidt mere sådan, hvornår kommer du så? Nej, hvorfor i alverden skulle jeg stå og sige den sådan? Fordi at, nej, det kan du selvfølgelig ikke vide. Hvad? Det viser sig nemlig, at Alice-figuren er ret liderlig i det. Nå! Og da det er jo mig, der er forfatteren, så vil jeg altså gerne have, hvis du kunne småstønne på alle replikker. Ja. Det er da meget muligt, du godt kunne tænke dig det. Men jeg synes egentlig, det var meget godt, det jeg sagde før. Så det siger jeg lige igen. Hvornår kommer du så? Klokken 8? Kvart over 8? Halv 9? Lidt i 9 så? I'm gonna wait till the midnight hour. Wahoo. That's where my love's come tumbling down. Wahoo. I'm gonna wait till the midnight hour. Wahoo. And there is no one else around. Yo, yo. Sig mig en gang, hvad sker der så der klokken 12? Det var helt vildt. Nå. Kvinderne er vilde med ham. Ved, hvad de går og siger om ham? Nej. Hvem kan? Bill kan. Hvor er den dum. Ja. Men prøv lige at høre her lige en anden ting. Hende der, Alice der, som du sagde, jeg skulle spille, for hun har aldrig lov til at synge noget. Hvad? Jo, rolig. Nå, okay. En dag fik han endelig taget sig sammen til at spørge, er der kun mig for dig? Fortil hun svarede. Ja, er der også kun mig for dig? Så er der kun os to for hinanden. Ja, så er der kun os to for hinanden. Only lad os da holde her. Jo, det tegnede godt for de to, men Bill var fartgal. Velus Solexen blev en dag skiftet ud med en rigtig 500 kubik motorcykel, og den selv samme dag fortalte alle slyngveninden, hvordan hun mødte Bill. Så er det dig. Run, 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 did you run, run? Somebody told me that
bliver det spændende. En dag fik Bill Jensen et job ved Kvikposten. Han skulle køre breve og pakker ud på sin motorcykel. Endelig var Bill Jensen nået. Alle savnede Bill, som tit var væk flere dage i træk. Så det er dig, Jette. Okay. Ej, fint. Jette. Jamen, helt ærligt. Jette. Kom hjem, Jensen, hvor du henne, Jensen, skynd dig hjem, for det vil gavne dig. Gavne dig. Når du er væk en to-tre dage i træk, så må stakkels jeg savne dig. Savne dig. Hold op, mand. Ja, det publikum og jeg er enige om, at det er da sådan, at du skulle tage at slå ind på, hvis du ville slå igennem. Men netop, da alle forhindringerne synes overstået, skete der noget, ja, noget frygteligt. En aften skulle han ud med en pakke. En pakke, der bare skulle ud. Han havde et ansvar i firmaet nu. Det er frygteligt, det her. De tog afsked med hinanden ved havelågen, samme sted, som de havde mødt hinanden. Det sidste, hun råbte, var, hvor hun ville møde ham senere, men der var han allerede ude med pakken. Han var nemlig blevet leder af pakkeafdelingen. Sig mig lige en gang. Det der, var det en ulykke eller sådan noget? En frygtelig ulykke. Nå, okay. Han lå jo nede og var fuldstændig. Ja. Nå. Måske var det bedst, hvis han bare lige så stille og rolig var. Aha. Fordi han var nemlig ikke længere sådan helt. Nå, det var sørme da ikke så godt. Hvad sker der så med ham i historien? Øjeblik. Han kommer så sørme. Og får en beskyttet bolig ude i Rig Skov. I noget tæt lav. Og heldigvis havde han ikke mistet sit gode humør. Bortset fra den forpulede tone i hovedet hele tiden. I'm a nap, I'm a nap. In my whole life I've been a bilobobo, bilobobo, bilobobo. Well, here am I, sure, sure I'll lose it. Ain't no sense, it ain't no good. Lord knows I'm crazy, but I'm a nut. Bilobobo, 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 bilobobo. You know that? Jeg kan lige se nære for mig, Jette. Men det er så tydeligt, hvis jeg lukker øjnene. Well, I tell you first, I tell you something, that this is gonna be hot, this is gonna be real hot. Jette, hvis det bliver så hot, så kan jeg da godt lige tage den overdel og hænge den over på Swing low. Stop chainer. Sweet chariot. Coming, coming for to carry me home. Swing low now. Sweet chariot. Coming. Det går ikke endnu da. Well, I looked
way over Jordan. And what did I say? Kunne ikke gå lidt hurtigere, vel? Well, they were coming, well, they were coming. Well, they were coming for to carry me home. Hey, trommeslager. I saw a band of angels, and they were coming after me. Well, they were coming, coming for to carry me home. Det går for langsomt, Jette. Folk vil have noget, der går meget mere. Booking dag dag. Jamen, jeg tror der aldrig nogensinde, du har hørt noget lignende, du har for hunden tør. Det jeg altså spørger dig om, det er. Ja. Nu den sang der. Ja. Var det dig selv, der sang? Ja. Du var ikke bånd. Nej, det var det ikke. Nå, fordi der er altså noget i vejen med at bruge bånd. Nej, nej. For det ved jeg fra Jenne, min kunstner. Jeg har jo sådan en, i min stald har jeg sådan en pensioneret overlærer fra Struer. Aha. Som rejser rundt og spiller over glas. Ja, vel, ja. Og, jamen, du kender da Nancy. Hvad betyder du? Nancy. Nancy Klaugard. Nancy Klaugard? Jamen, alle kender da Nancy Klaugard. Det er da hende, der har indspillet en bånd. Den ligger der nummer 8 på Boys Nærradios top 200. Nå, hvad er det for en? Jamen, det er der, hvor hun for eksempel har indspillet White Christmas og Sherry Glass. Nå da. Det er hende. Nå, okay. Nej, det er alt frem til top, ja. Det er. Tænk dig. Sådan en dag. Så kommer Nancy op til Mads, og siger hun, nå, Karlane, hvordan går det? Jo, jeg sagde, det går sådan, det går. Og så hun så, hvordan det går med Mads, og så jo. Men det er sådan, du ved, det er bare, du ved, sådan en sniksnak, ikke? Ja, altså. Jo. Og så, så siger hun det. Hun godt tænkt sig at synge sang. Ja. Så er til hende, så forsyng dig for hunden. Ja. Det så er til hende. Og hvad så? Så sang hun. Ja. Så må jeg jo sige, som det var, ikke også? Ja. Hua. Nå. Hua. Så er til hende. Nancy, så er så. Nu tager du en badedragt over. Og så sætter vi en bånd over. Ja. Og så skal du bare bevæge mund. Så det passer bare nogen lomme med musik. Det er så ting. Stod hun så der og spillede White Christmas i badedragt? Jamen det er da en kæmpe hit, hun er der masser at lave. Nå. Jeg har sådan set også plan om, hun skal underholde til Don Margrethe og prins Henriks guldbryllup. Nå, har du noget med det at gøre da? Ja da. Nå.
De skal da holde sin boys ved samtidsværelse. Og i deres tilfælde må jeg sige, at det er helt oplagt. Uh-huh. For man må nemlig selv tage vin med. Nå. Okay, Karl-Ejle, prøv lige at høre her. Nu du alligevel er her, kunne du så ikke lige gøre mig en tjeneste? Jamen, der er da noget af heller fint. Godt. Det er nemlig fordi, nu skal du høre Finn og mig, vi har det lille problem, at vi er lidt uenige om slutnummeret. Så var det, jeg tænkte, at hvis nu du som sådan en slags toastmaster i hvert fald kunne lægge op til mig, sige, nu kommer Jette Torp, for ellers er jeg nemlig bange for, at Finn han kunne finde på at komme ind og afbryde mit nummer. Kunne du det? Jamen, der er da noget af heller fint. Skal du gøre det der, eller hvad? Ja, sådan siger jeg bare lige mærke efter, men så er jeg der. Nå! Jamen, jeg tjekker løbende. Nå! Det er de. Var de da godt? Fint. Kunne du det? Hvad for noget? Jo! Godt! Jo, men der er da noget, jeg heller ved. Nej. Nu vi snakker om Finn Nørbegaard, kan du så hilse lige fra Carl Einar og så sige til ham, at hvis vi er blevet krukket over? Jo, det skal jeg nok da. Så, for jeg skal nemlig give dig et eksempel. Lad mig bare give dig Jens eksempel. Ja. Tænk dig engang. Hold lige den her. Tænk dig engang. Vi havde ham ude i Boys forsamlingshus. Ja, vel. Og ved du, hvad han forlangt? Nej. Mikrofon. Nå. Det må jeg sige. Krukker du? Ja, helt enig. Prøv at høre, Carl Einar. Ingen problem, Torp. Godt. Ja, godt I kunne blive. Lige om lidt, så kommer Jette Torp. Jen er min allerstørste kunstner. Og så mens hun gør sig klar, så kunne musikere måske lige spille noget hops eller noget. Og så bagefter, så kommer ikke bare Jette Torp, men Jette Torp klædt ud som en anden. Spil for hunden, spil! Nu for eksempel Charlies tante, det blev spillet af en mand. Finn, hvis der er nogen her, der skal lave Tina Turner, så er det altså... Finn, hvad er der? Hvorfor kan jeg ikke få lov med Tina Turner? Det har vi lige stået og snakket om. Det duer ikke. Kan du ikke... Ved du, hvad du kan? Nej, jeg gør ikke. Du kan da være Ike Turner, ligesom du var i Bis. Jeg lader så hellere med Tina Turner den gang. Finn, du var så god som Ike i Bis, var han ikke også? Oh, yes, a servant we have by all the tears. Hvad så? Er det okay? Er du Ike? Okay. Godt. Så kan vi nemlig lave den her. I said roll. Roll. Roll, baby. Roll. Roll. We'll be right back.
Tak skal I have. Ej, I skal... fin. Jamen, det var da på begge svejene igen. Jette, jeg stod faktisk og tænkte på, da du skulle lave Tina Turner, ikke også? Ja. Og du helt rigtigt gør det, at du tager den der sommerbadekåbe, eller hvad det var, af. Og så har du den der halvlange underkjole, eller hvad det er, indenunder. Uh-huh. Jeg tænkte på, var det noget, vi kunne videreudvikle? Videreudvikle? Hvad mener du? Ja, at du kom ind i den der halvlange underkjole der, og så kommer den for eksempel til at sidde fast i mikrofonstativet, og så falder resten simpelthen bare af. Nå, så det kunne du lige, hva' fint? Ja, nu er det ikke så meget mig. Jeg tænker sådan set lige så meget på... Nå! Du er vel nok betænkt som Finn, men jeg må muligvis skuffe dig og andre. Det bliver der altså ikke noget af. Gå videre. Jeg vil sige sådan set både, det kan du også høre, både på publikums egne vegne. Vi er hamrende ligeglade, at det sidder fast i, bare det falder af. Det gør den ikke. Gå videre. Okay? Øv. Det er muligt. Nå, men så lad os da fortsætte vores tur ud i det seksuelle grænseland. Vi skal tilbage her til Aarhus og møde et af landets ældste rockbands. Og ja, nu skal vi ud i noget, Jette, der måske lige er på kanten. Ja, jeg synes, det er noget svineri. Ja, nu kan I jo selv dømme. I hvert fald er forsangeren i dette bands i denne sang hudløs ærlig. Tjuh! Så er man der nu. Jeg kan også med hunden. Koster ikke noget. Så har man der råd. Kæreste, han din i øjne vil sige. Tak skal I have. Se, nu synes jeg jo ikke, at sådan en aften her, den fuldstændig skal gå op i sex og perversioner. Gerne for mig da. Ja, det kunne jeg tænke mig. Some say love, it is a river that drowns the tender reed. And some say love, it is a razor that leaves your soul to bleed. Some say love, it is a hunger, an endless aching need.
sailor. Love is a flower, and you, it's only sea. You can leave your hat on.
Lige en gang, Finn. Jeg synes da lige pludselig, du står så mærkeligt. Jamen, det gør jeg sådan set ikke. Nå! Tænk, jeg synes også lige pludselig, du snakker så mærkeligt. Jamen, det er kun dig, der synes det. Nå. Jeg var da heller ikke klar over, Finn, at du sådan... Jeg tror, jeg skal også over til min sko. Fordi de står sikkert derovre og tænker på, kan vide, hvor jeg er henne. Så... Vi går, mine damer og herrer.